definere f-mærke, bevise, hvordan man differentierer en ekstra del, bevise tangentligning og fortælle om optimering. Definitionen på f-mærke i sådan er grænseværdien for h bundet med 0, er delta f over h, og det jeg mener, det med delta f, det er f af x0 plus h minus f af x0. Og det er altså kun, hvis grænseværdien findes. F er altså en funktion, og x0 er en bestemt x-værdi. Man ønsker jo, at f-mærke af x0 skal være tangenthandlingen for f i x0. Så prøv lige at vise, hvordan den her definition faktisk også kommer til at give det. Jeg tegner lige en funktion f her, og så kigger jeg lige på det her punkt, hvor x-værdien er x0, og dermed y-værdien jo f af x0. Og så kigger jeg på et punkt, hvor x-værdien har fået lagt h til, altså så der er h her, og så vil y-værdien jo komme til at hedde f af x0 plus h. Og forskellen med y-værdierne herovre, det er jo netop den delta f, som jeg havde heroppe. Så får man den idé, at jeg vil finde hældningen af den linje, der går igennem de her to. Det kalder man tangent, den her linje. Så hældningen af en ret linje, det er jo forskellen y-værdier, de vil med forskellen x-værdier. Forskellen y-værdier, der var delta f. Og forskellen y-værdier, den var h. Så vi kan se, det der står herinde, det er sådan set bare hældningen af kanten. Og ideen med, at h skal gå mod 0, det er, at det her, det er jo det første punkt, at så vil det her løbende punkt komme tættere og tættere på, så den her sekant, alle de her sekanter vil komme tættere og tættere på tangenten. Så alle de her sekanthældninger vil komme tættere og tættere på tangenthældningen. Og om 0. Godt. Så vil jeg lige kigge på en helt konkret funktion, jeg gerne vil definere, differentiere. Nemlig funktionen en ekstra del. Jeg vil gerne bevise, at når man differentierer den i et eller andet x0, og med 1 over x0 i anden, det gælder altså for alle x0. Så. Og når jeg så skal jeg finde f mærke x0, så går jeg over til definitionen herop. Og jeg starter lige med at bare regne delta f ud. Den betød jo det herop. F x0 plus h minus f x0. Så prøver vi at indsætte. X0 plus h skal indsættes på x's plads i f. Så det gør jeg herop. Så står x0 plus h her. Så skal der stå x0 plus h her. Så kommer der minus. Det giver det her minus. Her står der, at jeg skal indsætte x0 på x's plads i f. Så hvis der står x0 her, så står der også x0 her. Så skal jeg lige prøve lidt prøveregning. Regne videre hernede. De skal først have en fælles nævner, de her brygger, for at kunne trækkes fra hinanden. Og der bruger jeg bare den ene nævner gange den anden nævner. Så herover skal jeg forlænge med x0. En gang x0, lige x0. Og hernede skal jeg også gange med x0. Jeg skal nødt til at lige skrive en parentes for, at x0 bliver ganget med det hele. Så kommer det minus her. Og den her over, der skal den sidste bryg herover, der skal jeg forlænge med x0 plus h. En gang x0 plus h, giver x0 plus h. Og hernede stod der et x0, der skal også gange med x0 plus h. For længe betyder jeg gange med det, vi tæller nævner. Og nu kan jeg jo sætte den på fælles brygstreg. Jeg vil vise alt det her, jeg skal trække fra. Når jeg så ophæver parentesen heroppe i tælleren, så går x0'erne ud med hinanden. X0 og minus x0 går ud med hinanden. Så. Nu har jeg udregnet delta f, så skal jeg lige dividere den med h. Så jeg skriver lige helt. Det er sådan en prøvekasse, jeg skal dividere med h. Så det ser lidt grimt ud.
Så vil jeg få kortbrygget med H. Op i tælleren, der står en brøk, og når man skal dividere en brøk med H, så kan jeg bare dividere med det op i tælleren af brøkken. Så når jeg dividerer med H heroppe, så står der bare minus 1. Og så x0 gange x0 det så. Så nu har jeg taget den her op i tælleren og divideret med H. Nu skal jeg også dividere den med H. Det giver 1. Og jeg gider ikke at skrive divideret med 1. Godt. Så har jeg så udregnet sekanthandlingen. Og min næste trin er, det er at lade H gå med 0. Er alt det der op her. Og her sker der faktisk ikke noget ved, at jeg bare lige sætter 0 ind der. Og så står der x0 gange x0, det er x0 i anden. Hvilket skulle vises. Hov, jeg glemte minus her i sætningen. Men det er altså det her nede, der er det rigtige. Så. Så vil jeg også gerne lige bevise tangentligningen. Hvis jeg har en tangent for f i punktet x0, fx0, så har den ligning f mærke x0 gange x0 så. Nej, gange x0 plus fx0. Det vil jeg gerne vise. Tangenten, den definerer man som den linje, der går igennem det her punkt, og som har hældning f mærke x0. Ligningen for en linje, det er jo hældning gange x plus gange y-aksen. Og hældningen kan jo allerede lige sætte ind nu. Den var f mærke x nu. Så den sætter ind på a's plads. For at isolere b, der skal lige have sat et punkt ind, og jeg kender et punkt. Den sætter lige x0 ind på x's plads, og så sætter lige fx0 ind herover. Og så kan jeg isolere b. Ved lige at trække det her gangstykke fra på begge sider. F af x0 minus f mærke x0 gange x0. Så sætter jeg bare lige ind i den her. Okay, nu har jeg lige ødelagt den, men den her igen, ikke? Jeg kan sige, at jeg sætter den ind i den der. Hældningen, det var f mærke x0 plus mit b. Og b, det er alt det herovre. Så kan jeg se i første og sidste led, der står der f mærke x0 som en fælles faktor, så den kan sætte uden for parentes. I første led, der er f mærke x0 ganget med x. Og i andet led herover, der er f mærke x0 ganget med minus x0. Og så mangler bare det sidste led herover. Og så står der det ønskede. Hvad hedder det i optimering? Det går ud på, at jeg har en historie fra virkeligheden, og jeg skal finde noget, der giver størst muligt eller mindst muligt. Og så går det simpelthen ud på, at jeg skal finde en forskrift for det der skal være størst eller mindst muligt, og så skal jeg bare finde minimum eller maksimum for den anden x-værdien eller y-værdien. Og det gør man jo ved at løse f mærke x lige med 0, og så kig på grafen. Ja. Vi har lavet et eksempel, et projekt, hvor nogle køer skulle indhegnes. Vi havde en mur, vi kunne stille hegnet op af, og så sætter vi lige et rektangel op her, hvor vi går x ud fra muren. Jeg ved ikke om endnu, om det er længden eller bredden, kalder den polybredden. Og så kalder jeg længden her for y. Og så er kravet, at man kun må bruge 60 meter hegn her. Så det vil så sige, at x plus y skal være 60. Jeg regner meter. Det isolerer altså den, der ikke er x. Så det er, jeg får isoleret y ved at trække 2x frem på begge sider. Ja, der stod plus der, så bliver det minus.
godt. Men det, der skulle være størst eller mindst muligt her, var arealet. Jeg ved ikke, om jeg lige fik sagt. Det er det, opgaven gik ud på. Så min, det, der skal være fx, det er altid det, der størst eller mindst muligt. Det er altså arealet. Arealet er et rektangel, lidt længere bredde. Og bredden, den har jeg jo herovre. Jeg vil så lige skrive en parentes, for at lige få gang med det hele. 60 gange x, det giver 60x. Gange ind i parentesen, og x skal også ganges med minus 2x, så det giver minus 2x i anden. Og så var det jo, at jeg kan se, at det her det er en andengradsfunktion. Og det er faktisk en sur parabel, fordi koefficienten til andengradsledet er negativ her. Så den har faktisk maksimum. Så jeg kan bare finde, jeg ved, når jeg løser f, mærker x lige med 0, så har jeg fundet maksimum. Så det gør jeg lige. Jeg differentierer lige min funktion her. Jeg kan jo dele ind i led, når man differentierer led for led. Som regel er det fratrinen her. Jeg tager gange x giver tallet. Og så kommer minuset her for differentreglen. Herover bruger jeg konstantfaktorreglen. Konstanten 2 bliver bare lige bestående. Og x i anden, der bruger jeg x i reglen til deres 2 ned foran. Og gange med x opløftet i 1 mindre end 2. Altså 60 minus 4x. Så skulle jeg løse det lige med 0. Og så lægger jeg først, jeg ved ikke, hvor det der 0 kom fra. Der. Så lægger jeg først 4x der på begge sider. Så det er jo dem 4 på begge sider, det måske andre gange. Og så ved jeg faktisk, at den her parabel ser ud på noget eller det her over, hvor maksimum skal 15. Så det optimale her er, at man går 15 meter ud. Og så 15 der, og så kan vi jo lige se, at regne ud her, 60 minus 2 gange 15, det er 30, så det er 15, 15, 30. Det er det optimale. Hvis man finder arealet, så skulle man jo finde f af 15 ved at sætte ind i forskriften. Heroppe, hvor har jeg forskriften? F af x, den lige med det der, så skulle jeg sige 60 gange 15 minus 2 gange 15 i anden. Det har jeg lige regnet ud hjemmefra, det gav 450. Så det maksimale areal, det er 450 kvadratmeter.